Nu gennemgår vi nogle eksempler, hvor vi bruger sætningen om vinkelhalveringslinjer. I den første trekant, som er her, ved vi, at den her side er længden 3. Den her har længden 6. Den stiplede linje her er vinkelhalveringslinjen, for vi får at vide, at den her vinkel er kongruent med den her vinkel. Længden af den her del af siden er 2, og herfra og hertil er der altså 2, og den her længde kalder vi x. Lad os finde ud af, hvad x er. Sætningen om vinkelhalveringslinjer siger, at forholdet mellem 3 og 2 er lige med forholdet mellem 6 og x. Og nu kan vi isolere x. 3 til 2 er lige med 6 til x. Vi kan gange begge sider med 2 og med x. Og hvis vi gør det, så får vi, at 3x er lige med 2 gange 3, som er 12 og vi dividerer begge sider med 3, og nu x lige med 4. Og nu har vi altså fundet ud af, at hele den her side er lige med 6. Og det ser ikke helt sådan ud på tegningen. Det er en ligebenet trekant. Siderne her er 6 og 6 lange, og grundlinjen er 3. Herover får vi at vide, at den her slængde er 5, den her længde er 7, og hele siden er 10. Her er der en vinkelhalveringslinje, og vi skal finde ud af, hvor lang den her side er. Vi skal finde længden mellem punkterne A og B. Igen bruger vi sætningen om vinkelhalveringslinjer. Forholdet mellem 5 og x, og lad mig lige skifte farve her. Forholdet mellem 5 og x er lige med forholdet mellem 7 og den her længde. Og hvad er den længde? Hvis det hele er 10, og det her er x, er den her længde lige med 10 minus x. Forholdet mellem 5 og x er altså lige med forholdet mellem 7 og 10 minus x. 5 gange 10 minus x er lige med 50 minus 5x. 7 gange x er lige med 7x minus 5x. x gange 7 er lige med 7x. Vi lægger 5x til på begge sider af ligningen. 50 er lige med 12x, vi dividerer begge sider med 12, og så får vi, at 50 over 12 er lige med x. Og vi kan faktisk reducere det endnu mere. Vi forkorter både tæller og nævner med 2. Det her er det samme som 25 over 6. 24 over 6, det er 4, og så har vi en sjettedel til rest. 4, en sjettedel x er 4 1 6 delen. og den her længde er 10 minus 4 1 6 delen. Det er lige med 5 5 6 delen.